Hej YouTuber, i dag skal jeg lave en ny video med avocado. Jeg er i gang med at spise en. Jeg prøvede at forsøge at lave, men jeg havde ikke nok plads. Så det er min mor, som det snakker. Men de store... Ja, lige meget. Det her efter vinterferien 2016. Og jeg skal dyppe de store ned i honning, som I kan se. Og avocado, som jeg hader i mit liv. Så de små skal bare ligge her, og så spiser jeg den bare uden. Nå, okay. Jeg går i gang med den her. Ja, det er lige meget. Jeg dypper den i honningen, for den var først stor. Er I klar til det? Det er små. Det er hagtigt. Das ist gerade nichts mehr so toll. Das Blumen. Okay, jeg er klar til det. Igen en.